den største nyhed her på NAB på Panasonics side, det er jo introduktionen af det nye low-cost-kort, P2-kort. Prisen er reduceret til en tredjedel af nuværende line-up. Så et 32 GB kort er faldet ned til 3400 x-moms vejledende pris. Og et 64 GB koster blot nu 5400. Det er ny teknologi. Det er såkaldt, vi kalder det multicell-teknologi. Altså hvor vi kan skrive mere data til samme areal på SD-memory. Kortene introduceres allerede i maj måned. Der får vi 16 og 32 GB. Og 64 kommer så til august måned. Den gamle kortserie, den fortsætter stadigvæk, fordi der er forskel på de to serier. Den nye serie er low-cost-kortene. Du kan ikke overskrive kortet lige så mange gange som nuværende serie, men ved normal brug af det nye kort, så vil kortet leve i 5 år. Så det er jo også rigtig, rigtig lang tid. En anden fordel ved det nye kort, det er, at transfertiden er øget helt op til 1,2 gigabit. Det vil sige, at man kan skrive og læse ud fra kortet væsentligt hurtigere, end du kan på nuværende serie. I teorien så kan du overføre i DVC Pro HD eller i AVC Intra 100 megabit, kan du overføre 12 gange real-time ud fra kortet. Vi introducerer her til august et nyt lille kamera, der hedder HMC 41, som udvider vores AVC HD-familie. Det optager som sagt i AVC HD-kompressionen, som også er inden for AVC-familien, men et MP4-format. Men nok om. Det unikke ved HMC 41 er selvfølgelig størrelsen, og så er det nyudviklet CMOS 2,2 millioner chip, der sidder i. Og den forventes at få en vejledende pris i Danmark på omkring 21.000 x-moms. Så det er meget kamera for pengene. Nu er det jo sådan, at inden for AVC HD, der kører vi på SD. De almindelige billige SD-kort, som optagmedier. Så det er forholdsvis billige medier i forhold til P2-korten. Hvilket marked henvender det her? Det er jo til lad os sige, semi-profer. Vi har solgt en del af storebroren, der hedder 151 til institutioner, til uddannelsesinstitutioner, hvor man har brug for et professionelt kamera til en, lad os sige, en overkommelig pris. Ja, på den nye HMC 41, der kan du købe den her XLR-adapter, så du kan sætte din XLR-mikrofon på, ja. Men det er så en, lad os sige, option ud over de 21.000 kroner, som kameraet koster. Der er ikke sat pris på den endnu, men vi forventer omkring et par tusind kroner, det er det. I Europa sælger Panasonic ikke studiekameraer. Nej, det har vi jo aldrig nogensinde gjort. Det hænger også lidt sammen med den her anti-dumping, der har været en 15 år gammel sag. Så derfor valgte vi ikke at gå ind på studiekameraer, altså traditionelle studiekameraer. Vi producerer dem, og vi sælger dem med stor succes i USA og i Kina og i Japan på hjemmemarkedet. Men vi har besluttet ikke at gå ind på studiekameramarkedet i Europa. Men vi kommer med en studiekamera-konfiguration, altså en løsning, hvor man kan bruge dem på vores nuværende IFP og ING-kameraer, som vil bestå af en bagpart, og så en basestation og en CSU-controller. Og det bliver så forbundet via BNC-kabler, og sådan en kamerakæde forventer vi at komme til at koste under 10.000 euro vejledende. Og man kan sige, det der også er godt, det er, at systemet passer til vores nuværende line-up af P2 HD og SD-kameraer, samtidig med den også passer til nogle af vores tape-baserede HD-kameraer. Og vi forventer at introducere det omkring oktober måned i år. Og hvis man skal have et kamera med det hele om... Jamen der kan du så... nu bevæger vi os jo med hastig skridt ind i HD-verden, og vi har lige introduceret HPX 301, som er et nyt HD-kamera fra Panasonic. Og sådan et kamerahus med en søger på og en Fujinon HD-optik, koster jo vejledende 70.900, og så kan du så addere kamerakæden til 70.000. Så for under, lad os sige, 150.000, så får du altså et fuldblods HD-kamera, som du kan bruge til ING IFP, og samtidig bruge som, lad os sige, traditionel studiebrug.